November måned er snart over os, og som vi alle sammen er klar over, så betyder det jo, at de nye konsoller er lige på trapperne. Microsoft har faktisk været så søde at sende os en spritny Xbox Series X, som jeg i den her video vil pakke lidt op og vise jer. Jeg vil blandt andet vise jer, hvad jeg står på kassen, og jeg vil også vise jer, hvad der overhovedet er i kassen. Jeg har faktisk slet ikke åbnet den, den står lige hernede. Det er helt fjollet af mig. Noget andet, som I måske lægger mærke til, det er jo, at den klassiske gametest-væg ikke er bag mig. Det er simpelthen fordi, vi jo er sendt hjem, og alle sammen bare gør, hvad vi kan hjemmefra. Så det håber jeg, I vil leve med. Godt. Så prøver vi at pakke den her. Det sjove er, jeg har slet ikke set. Kæft, den er tung. Er du klar med at assistere med en saks, hvis jeg skal bruge det? Af de mere bemærkelsesværdige ting, der var i kassen, har vi det her Ultra High Speed HDMI-kabel. Der var også den nye Xbox-controller selvfølgelig, som stadigvæk kører på AA-batterier. Umiddelbart indtryk af controlleren, jeg har altid været tilhænger af de her Xbox-controller. Den virker simpelthen, den virker mega fed. Der var også en meget, meget kort form for instruktionsmanual, der ligesom forklarer, hvad der også er i æsken. Og så var der jo selvfølgelig vores allesammens bad boy, den er fandme tung. Den er meget tungere, end jeg troede, den ville være. Jeg er sikker på, at min kæreste synes, den ville se fantastisk ud ved siden af fjernsyn. Det var, hvad der var i æsken til den nye Xbox Series X. Og tilbage er der ikke så meget andet at sige, end at jeg glæder mig til at se, hvad den her maskine den har at byde på, når jeg får den prøvet på mit sprit nye fjernsyn. Jeg glæder mig specielt til at se, om den her Quick Resume feature er lige så fed som ventet. Se med næste gang. Hvad var det? Men det er åbenbart sådan, den her den slutter, for jeg gider ikke gøre det igen.